welcome to Zee and Danny. We all had in Henry Miller. We had the boat ride for so much fun. Du er for lille, Daniel. Du har ikke engang vest på. Hvor meget skulle det her koste? Daniel? Jeg gider ikke blive ud og svømme efter dig. Du kan lade mig. Jeg bliver bare for skidt. Nu er jeg med op og der. Det er virkelig ikke. Søvn til blød over dig. Vi tager til Marlon i Vartland. Nu kommer du til at lære at svømme 100%. Sådan fuld.
der खुशखुशी होती den der. Og så var der